Mobcar. Life of crime. Hihi. Nickelodeon. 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 Made by Apuchak and PP. He. Jeg stjæler den der ting. Hvad fuck laver du, mand? Hvad var gik de? Gik den mig? Jeg fanger ham, mand. Jeg fik fanget ham, ja. Fuck, nu sidder jeg i spillet, mand. Fucking panser, mand. Altså, min bror er i spillet. Bare fucking bror, han skal ikke lave så meget ballade. Den fucking nampik hoved mesterdort. Fucking bøsse. Ja, han bliver sikkert røvrendt i fængslet, ja, det sker. Ja, det sker tit. Ja, det sker meget tit. Tynden over alle tynder. Det er mig og min tynde, der forstyrrer. Kan du lige blive røvbulet? Nej, det kan jeg ikke. Ja, det kan jeg. Kan du? Ja. Ja. Hvorfor? Hvorfor kan du det? Hvad? Telefon? Hvad? Straks? Hvad? Svampebob? Nu må du stoppe til at sige by. Hvad? Hvorfor skal jeg... Hvorfor skal du hvad? Hvorfor skal jeg lytte til din pis fucking bøsseluder? Jeg synes bare, vi skal gå. Ved du hvad? Jeg tror, vi går. Kom, lad os gå. Fucking bøssehoveder og fucking svamp. Og... Ja. Ja. Ja, spolle. Ja, lad os bolle. Ahaha. Ud i den dejlige luft med min by. Haha, jeg får et flashback. La. Balloner. Jeg kan godt lide ballon. Jeg er flad. Hvad skal jeg gøre? Mit røvhul. Svampebob, har du penge til ballon?